13 minutter over 8 er klokken blevet. Som du måske har hørt i diverse vejrudsigter her til morgen, så er der ret kraftig vind i dag, og det har der faktisk været de sidste par dage, og det har altså også gjort, at 2 rekordjægere lige nu er strandet på Læsø. Christian Haverhed fra Sønderholm, du er afsted sammen med din makker, og som de første nogensinde, der er I færd med at ro Danmark rundt. Men faktisk, så skulle I jo allerede nu være på vej videre på jeres tur. Hvad vil der ske, hvis I begav jer ud i den her vind? Ja, som vind, bare lige for at sige det, der er nogen, der har roet Danmark rundt før i havkajak og på subboard. Vi er de første, der prøver at ro Danmark rundt i robåd. Hvis vi roer ud i den her vind, jamen, så vil vi ikke rigtig komme nogen steder. Vi kan ikke ro op i så stærk en vind. Vi prøvede det, da vi gik fra Skagen ned mod Frederikshavn, og der roede vi 5,5 timer ind i stærk modvind, og vi kom mindre end 4 kilometer. Så spilder kræfter? Fuldstændig spilder kræfter. I skulle jo allerede have roet i går. Hvornår tror du, I kommer fra Læsø? Ja, som vejrudsigten ser ud nu, så bør det være muligt for os i morgen tidligt at begynde at ro sydpå ned til Grenaa, fordi der bør vinden gå i nord. Men det afhænger virkelig meget af, hvad vinden finder på at lave. Den dikterer simpelthen, hvad det er muligt for os at gøre. Nu kan man sige, at Læsø, det er jo ikke det værste sted på jorden og stranden, men hvordan er det sådan generelt det her med, at vinden har så meget magt, og I ender med at være nødt til at sidde og vente på at kunne komme afsted igen? Jamen, altså når man laver sådan et eventyr som det her, så må man bare indfinde sig med, at naturen er større end en selv. Normalt, når man går rundt ind i en by og kører i bil på arbejde, ikke, så tænker man ikke rigtig over, hvor kraftig naturen er. Men når man sidder ude i en robåd på havet, og det eneste, man har af fremdrift, det er årer, så får man et helt andet forhold til naturen. Så det er egentlig meget befriende på en måde. Og at have sådan et wake-up call om, at hvor stor og mægtig naturen er. Og så må vi se, hvornår I kommer Danmark rundt. Det er det, I har gang i nu, men du har jo tidligere prøvet at krydse et ocean i en robåd som den første dansker. Hvorfor er det, du gør de her ture? Jamen, jeg har altid haft et hang til maritimske eventyr, og så når jeg hører om noget, der er spændende, og så kigger jeg på, om det vil være muligt at gøre, og gerne om jeg så kan koordinere med et eller andet, hvor man kan give tilbage, så springer jeg ombord i det, fordi jeg godt kan lide udfordringen i det. Og apropos det her med at give tilbage, så roer I jo netop også rundt med et budskab, ved jeg. Et renere hav med ombord. Det betyder også, at I samler skrald fra strandene alle steder, I går i land. Hvorfor ikke bare sejle rundt? Altså, hvorfor skal skraldedelen her være en del af det? Jamen, altså hvis vi bare gik rundt på en strand og samlede skrald op, det kunne vi også, men ved at kombinere det med et større eventyr, for eksempel, nu har vi det her rekordbesøg, så har vi mulighed for at formidle til flere mennesker, fordi folk synes, det er interessant, og så kan vi så sætte fokus på vigtigheden af et renere hav. Og det gør vi så hver sted, hvor vi stopper, at der har vi en strandoprydning med de lokale miljøorganisationer. Og det har så ført til indtil videre, at vi har haft 4 strandoprydninger, hvor 52 mennesker har været ude på strandene. Og i alt der har vi indsamlet 367 kilo affald på strande, som egentlig, når man bare står og ser på dem, ser rene ud. Men når man går ud, så er de faktisk møgbeskidte. Og når vi så tager i betragtning af, at det kun er en tredjedel af det affald, der ender i havet, som ender op på stranden, så kan vi så gætte os til, hvor meget affald der egentlig er ude i havet, men som vi bare ikke kan se. Altså en tur med et godt budskab, og rigtig god tur videre, Christian Haverhed. Vi håber snart, at I kan komme videre fra Læsø.